Tak for det rigtig gode samarbejde, som vi har. Enhedslisten med Venstrepartiet, som er blevet styrket i den seneste tid. Det er vi meget glade for. Lars Ohly var på Enhedslistens kongres sidste år og holdt en tale, der var fyldt med energi. Det var dejligt, og jeg håber meget, at vi får et lige så godt samarbejde med Jonas og med Venstrepartiet fremover. Som jeg sagde i talen, så er det ikke bare noget, jeg siger for at være høflig eller være artig. Det er fordi det internationale samarbejde, venstrefløjens samarbejde på tværs af grænser, er vigtigere end nogensinde før. Vi står med en klimakrise, en økonomisk krise, og det er kun os, der har svarene. Det er, hvad skal man sige, helt afgørende, at vi får en venstreorienteret kritik af kapitalismen, at vi får socialistiske svar. Så jeg håber, I får en rigtig god kongres. Jeg er glad for, at vi måtte være med, og glæder mig til samarbejdet fremover.